Er I klar til sukker? Ja! Hej PC. Hej. Jeg vil rigtig gerne spørge om, hvorfor I holder det her arrangement på godsbanen. Det gør vi, fordi solen skinner. Ja, jeg gør det, fordi solen skinner. Og vi er glade. Hey, solskin. Hvad håber I på at få ud af det? Ja, men vi holder det også, fordi det er rigtig dejligt at samle hele skolen. Det er blevet en stor skole, der ligger på tre adresser. Mødte de sukkersøde arbejdere atter ind på den lille fabrik. De smilte. Hej, jeg vil gerne spørge, hvorfor du synes, det er fedt at arrangere sådan et her arrangement på godsbanen? Jamen, det er fordi, vi får lov til så mange fede ting på godsbanen. Altså, hvis vi kigger omkring os, vi har jo stort set fået lov til at gøre det, som vi har lyst til. Vi er inde midt i byen. Det er fantastisk vejr. Der er masser af dejlige unge mennesker fra Gøglerskolen. Og musik og hiphop. Det bliver ikke meget bedre. Jeg vil meget gerne spørge dig om, hvad du synes om det her arrangement. Jeg synes, det er super fedt, og det er hyggeligt at sådan kunne samles alle linjerne. Og ligesom kunne vise hinanden, hvad vi laver og sådan noget. Og det er fedt at være samlet. Dyr i deres naturlige habitat. De udviser kærlighed. Det er parringssæson. Jeg vil gerne spørge, om du synes, at du kan mærke, at der kommer nogle gode ting ud af, at I holder det her arrangement? Jamen, det synes jeg. Jeg synes, der kommer en masse gode vibrationer. Og en masse mennesker, der hygger sig. Ja, det er et rigtig fint sted at samles. Så holder vi det også, fordi det er grundlovsdag, som er sådan en underlig halv fridag, som vi tidligere ikke lige vidste, hvad vi skulle stille op med.
Sukkerfabrikken elsker jer.